til at bruge dem hele tiden rundt og gøre de ting, Laura har gjort. Gode igen. Ja, Sara. Maria, vil du prøve at smage? Er der ikke en, der lige vil prøve at smage spaghettierne? Nej. Du vil selv prøve at smage. Så gør jeg det. Ej, Celine, hvad er nu der? Hey Celine, den er næsten op på 40. Celine, den er næsten op på 40, se. Det er fordi, jeg hælder vand på. Jeg prøver lige at hælde lidt vand. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Jeg Se, roller. roller. Jeg roller. Ja, det er. Ja, Så det er roller. den færdig. Du skal også have et Nå, glas vand. ej, har du ikke engang dækket bord endnu, Kasper? Jeg har været fuldt koncentreret om mig. Kan jeg ikke lige dække bordet? Hvad så i al den tid, spaghetti jeg skulle koge? Har du så også lige haft... Der har jeg siddet op på bordet i 2 sekunder næsten kun. Og så har jeg sørget for at jeg får. Hej hej. Hej. Vi ses. Kasper, så skulle du jo slet ikke sige. Filmer du dig? Tror du selv? Ja.